John, hvad er det, der skal ske i dag? Jamen, jeg er blevet spurgt, om jeg vil være julemand. Jeg er helt lidt sådan usikker på konceptet, men grundlæggende set handler det om, at Lumia 930 tager nogle ret gode billeder, og det har jeg selv skrevet i min test. Og så er jeg blevet spurgt, om jeg kunne tænke mig at blive klædt ud som julemand, og så få taget nogle billeder med Lumia 930, for at få fornemmelsen af, tager den virkelig gode billeder. Og ja, det gør den jo sikkert nok, men alene bare det der koncept med at blive klædt ud som julemand, det synes jeg var mega fedt. Ja, den en julestemning indfinder sig nu. Altså, Lena har gjort et fantastisk fabelagtigt flot stykke arbejde med skægget, synes jeg. Vi startede med et meget syntetisk skæg, nu er det indfarvet, nu ligner det, det andet, som hun havde ved, der er blevet sat ekstra på med øjenbryn og det hele. Vi har fået huen på, og nu skal vi indønske folk glæde jul, folk der skal have mobiltelefoner og det slige, og vi har små karameller med til at dele ud, og jeg føler mig sådan allerede i sådan en slags julestemning, kan man sige. Så vi glæder os til mødet med de handlende i Rosengårdcenteret. Det sjove er, Anders, at ude i centret, der render folk jo rundt og går ind i butikker osv. Og dem ind i butikker, der er selvfølgelig vant til, at der sker noget op til jul osv. Men her nede hos tandlægen, som ligger i kælderen, der kommer der jo ikke nogen bare sådan spontant ind. Før nu. Ja. Og I kunne finde hernede også. Det kan de tro, at julen finder ind alle steder. Ja, det var dejligt. Tak. I lige måde. Tak for noget. Der har du noget at lære der. Ja, det må jeg nok sige. Han er godt nok god. Han er lidt stiv i ansigtet, men ellers... Nej, han holder bare masken. Han holder masken? Ja. Lever sig ind i rollen, som man siger. Ja. Glædelig jul! Nej, hej, hvor er det længe, hun har set jer. Hej, hej. Nu kommer de ud til dig. Hej, julemand. Hej, hvor hyggeligt. Det er lige måde. Ja, det er julen. Så blev bagen reddet alligevel, hva'? 100! Så var det der, Anders. Nu har vi været i Rosengårdcenteret tømt, og vi har tømt posen her fra karameller. Jeg må indrømme, at man lever sig sådan lidt ind i rollen her som julemand. Og vi har mødt utrolig mange søde børn og søde voksne, og det har været en uoverdådig succes. Og desuden er der kun tilbage at ønske alle sammen en rigtig, rigtig glædelig jul.